Det er i hvert fald det, jeg gør. Der bliver bare også skudt. Men... Sliding her. Sådan. Det er direkte ind i det kasse. Oh! Det er bare hen til den næste. Okay. Sådan en, okay, så skal jeg kaste en ret af der. Ja. Okay. Jeg ved ikke engang, om jeg behøver at ramme ham. Det er bare, okay. jeg tror, hvis du kaster den, så er den mission klaret eller sådan noget. Nogen gør den i der retning der. Okay. Ja, okay, ja, det er fordi, okay. Du har jo ikke jeg ramt. Jeg sprang hele bygningen. Ja, ja, det ja. Hele falder bare ja. Hinanden. Åh, oh, du skal ikke. Ej, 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 ej. Sådan en big turn, man. Uff. Au. Get it. Spændende mission. Ej, virkelig. Jeg sad, jeg sad og svedte derovre. Det er det ikke skydespillenes historiske højdepunkt, vi er vidne til her i december 21. Nej, det er det ikke. Det er Halo, der trækker læsset, ja. Og så sidder de andre, de sidder bare ligesom dem her bag i vognen. Og... Jeg tror, hvis du skal have du leder efter det autentiske, kommer i tanke om, autentisk ja. Anniversary, så skal du spille det der Hell Let Loose. Det er mere ja. Sådan en intro til setting og til våben og... Ja, yeah, karakterer, ikke og karaktererne ja. Og sådan noget. Og så spiller man egentlig bare resten af spillet online. Ja. Men man får aldrig tilbudt noget sådan i kampagnen, som får en til at spille det, sådan, fordi man gerne vil spille det. Altså ja. Det er mere sådan for at komme ind og se, hvad det vi har med at gøre her. Og så går man egentlig bare over og spiller online resten af tiden. Oh. Det er bare ærgerligt, fordi ja. Altså, man kunne jo sagtens lave mere ud af de kampagner. Hvis I ikke bare udgav spillet hvert år, ja, ja. Så kunne I sagtens lave en kampagne, der er længere end, ja. End 3-4 timer jamen, eller 5 ja. Timer. Som de har gjort de sidste mange gange. Det er også noget, man kan heller ikke styre rigtig noget. Altså det er bare, ja. Det kører bare. Exit drug! Det er yeah. Det. Ja. Det meget lille køredel. Lige. Jeg er også tvivl om, om jeg skal trykke speederen eller noget bare. Ja, det er dumt. Attack! Det eneste, du gør nu, er bare at sige, løb afsted, og så bliver du plukket ned. Ja, så det kunne de jo have gjort uden at stoppe. Ja, vi kan bare stå og bede på slagmarken. Åh, oh, okay. Nej, nej. Oh, okay, så... Men ja, det ja. Det er det er fjollet. Det er meget fjollet. Ja. Men så skal vi også lige open gå hen okay. Og åbne døren. Åh, oh, shit mand. Det kommer vist to gange i træk, tror jeg. Gør det? Ja. Okay. Jeg tror, hvis I skal åbne en dør, og så ikke sker der lidt ned, og så ja. Skal man åbne en dør. Åh! Oh! Det var Tommy, der røg der. Ja, okay. Skal vi lige lave det der en gang til? Ja. Jeg døde vist også der. Så. Men det er fordi, vi bliver skudt af dem deroppe. Ah. Fordi først troede jeg, at man skulle gå midt imellem de der to, yeah. Så bliver man bare skudt af den der bare skudt står på bakken. Det der skidt, der flyver op, det har også en anden gravitation. Ja, det har det, ja. Det falder ikke sådan super. Nej, det var sådan sne over. Så flyver jeg der. Ja, det er kun hvis der står blot navn, så det er en, eller ja. Så plejer det i hvert fald egentlig være en af dine. Alle de andre, dem kan man bare skyde. Øj, hvad fanden laver du? Og så skal man bare, ja, sådan tag. Tag, og så er der en, der kaster en granat ind i ja. Det der hul der. Altså, ideen er jo sjov nok, men det er bare... Ja, det er bare så lidt. Det er ikke særlig... Man spiller ikke særlig meget selv. Nej, det gør man ikke. Det er bare lige tryk på en knapvæg, og så gør det yeah. en, der gør det helt... Hvorfor... jeg burde gøre det der, ikke? Ja. Ja. Ja, næste dør. Okay, åbne dør. Den samme animation her. Ja, selvfølgelig. Nå, og så sker der ikke noget igen. Er det en bunker her? Oj, they will sleep again here. Oh. Det er atmosfærisk, det her. Ikke specielt. Og skal jeg lige gå røven på her? Oj! Ja, det er så han ikke for godt. Nej. You gotta be okay. Det gør altså ikke i forvejen. Shoot. Og så er det slut. Okay. I en lidt underlig animation, ja. Som ser lidt lav FPS ud. Ja, der er ikke så mange frames, den der leger. Men skal vi slutte af med ham her? Ja. Det er de to sejeste karakterer i hele spillet. Sådan. Så det er en god måde at slutte det her på. Skip. Skip.